Hey, jeg hedder Jens Michael. Nogen kender mig som Unge Jens. Jeg er trommeslager. Jeg er på tur med Artie Artet. Lad os gå ned og kigge på setupet. Yay! Finder vejen hen til. Finder vejen hen til mig. Velkommen til scenen. Det her er mit fantastiske trommesæt. De her bækner. Sixth Dry Dark fra Istanbul. Det er super plade. Kæmpe 20'er, der bare skal larme alt det, den kan. Så har jeg 17'er her. Det gamle bækken, der var dødt nedenunder her. En 10'er ovenpå. 17'er her. Så har jeg selvfølgelig en hi-hat her. Meget, meget tør. Crispy. Meget defineret. Meget sådan stopper med det samme igen. Det er ret nice, faktisk. De er overrasket over, hvem er det, han kommer med? Hvad han har i lommerne? Vi skår hver gang, rammer aldrig nogensinde stolperne. Ja, hvem jeg er? Jeg er helt stolt af det. De kan aldrig stoppe det, for jeg... Ja, de her bækken er rigtig fede i det her setup. Det er et hip-hop setup. Så jeg laver rigtig, rigtig mange gospel chops. Jeg siger, bror mand, jeg er blevet ligeglad, jeg vil bare gerne spise noget fint. Ja, når jeg så ryger rundt i alle de fælles og rammer millioner milliard bækkener på én gang, ligesom skal holde den der stramme lyd, så er det fedt nok, at man ikke har sådan et bækken, der synger fra nu af til i morgen. De stopper lige tilpas hurtigt nok. Hvad er du, min baby? Hvorfor er det? Jeg altid tænker på dig, når du er der. Jeg har så svært at sige nej til dit ansigt. Rammer, vi kunne lave alting. En sidste bonus ved de her bækkener, når man kigger sådan rundt omkring i de forskellige butikker, der sælger, så er de jo prismæssigt på et sted, hvor de fleste kan følge med. Det synes sådan en nøjede som mig jo er rigtig fedt, at det ikke koster en million af kronen i pansætning for at kunne have nogle fede bækkener at spille med. Så det er rigtig nice. Jeg tænker på, hvor vi er endt hen. Jeg tænker på, hvorfor vi startede. Jeg vil fucking nice, så jeg sidder bare på barsel. Lidt stiv, lidt bare skæv. Jeg tænker på, hvor vi er endt hen. Jeg tænker på, hvorfor vi startede. Jeg vil fucking rejse. Måske fordi jeg gerne vil blive fundet. Jeg siger, at jeg ikke har lyst. Men folk er jo ikke dumme, man. Du inspirerer mig godt, ikke? Jeg er så sult og selv, så. Og jeg har ikke engang lyst til at feste, men det kom for sig selv. Jeg siger, det kom for sig selv.